Dynamikker i moderne kommunikation er naturligvis især præget af kommunikationen i informationsalderen. Internettet og intranet gavner os på arbejdet og i fritiden ved at hjælpe os med at finde, oprette, administrere og distribuere information. Internettet er jo det globale netværk af computernetværk, som flere og flere virksomheder benytter sig af i deres egen udgave som intranet. Altså virksomhedens private internet med indbyggede sikkerhedsforanstaltninger for at beskytte sikkerheden og fortroligheden omkring virksomhedens dokumenter. Ulenz begynder med en gennemgang af e-mail som kommunikationskanal. Det kan alle selv læse, men de fleste ved mere om det, end hvad Ulenz skriver. De fleste af os kender Skype som en mulighed for både at se hinanden og tale sammen. Flere og flere større virksomheder har købt endog meget kostbare videokonferencesystemer. En specialestuderende hos mig i 2012 viste i sin afhandling, at det kræver uddannelse, træning og tilvænning, før man får det maksimale ud af konferencesystemerne. Mange af kommunikationsteknikkerne understøtter muligheden for at arbejde hjemme eller på distance af sin fysiske arbejdsplads. De mest foreslåede fordele ved distancearbejdet omfatter noget som reduktion af finansieringsomkostninger, øget fleksibilitet og selvstændighed, konkurrencefordele ved rekruttering, øget jobtilfredshed, øget produktivitet og evnen til at tappe af utraditionelle arbejdskraftpuljer. Nogle medarbejdere kan lide distancearbejde, fordi det bidrager til at løse arbejdsrelaterede familiekonflikter. På den anden side er der et tab af sociale relationer, der eksisterer på en arbejdsplads. Et tab, der kan være meget alvorligt ved alt for stor og udstrakt brug af distancearbejder. Atter andre mangler den selvmotivation, der er nødvendig for at arbejde hjemme. Vi skal nu se på valg af medie eller kanal, set i et kontingentperspektiv. Medievalg er en vigtig del af kommunikationseffektiviteten. Hvis et upassende medium anvendes, kan beslutninger bygge på urigtige informationer, og vigtige meddelelser kan ikke nå det tiltænkte publikum, og medarbejdere kan blive utilfredse og uproduktive. En model til en beredskabsplan til valg af medie bliver foreslået om lidt. Valg af medie i denne model er baseret på samspillet mellem informationsrigdom og kompleksitet af problemet i den foreliggende situation. Informationsrigdom henviser til informationsbæreevnen hos et medie. Dette betyder mængden og variationen af informationer, der kan overføres. Informationsrigdom bestemmes af 4 faktorer. Hastigheden af feedbacken, der selvfølgelig spænder fra hurtigt til langsomt. Kanalen, der vælges, der spænder fra kombinerede visuelle og auditive kanaler til en begrænset kanal, som at fremvise et dokument. Og så kommunikationstypen er fra personligt til upersonligt, og endelig sprogkilden er det tale om en naturlig kilde med naturlig tale og kropssprog, som i en ansigt-til-ansigt samtale, eller er sprogkilden en finansiel rapport, der består af tal. Fagfolk står over for problemer og situationer, der spænder fra lav til høj kompleksitet. Lavkompleksitetssituationer er rutinemæssige, forudsigelige og styret ved at bruge objektive standardprocedurer. Meget komplekse situationer, som for eksempel en reorganisering, er tvetydige, uforudsigelige, svære at analysere og ofte følelsesladede. Effektiv kommunikation opstår, når rigdommen af mediet matcher korrekt med kompleksiteten af problemet eller situationen. Ineffektiv kommunikation opstår, når mediet enten er for rigt eller ikke tilstrækkeligt rigt for kompleksiteten af problemet i situationen.
Det rigeste medium, vi har, er jo samtale mellem 2 eller få mennesker, mens tabeller med tal anses for de fattigste. I hvert fald for folk, der ikke umiddelbart forstår sig meget på tal i tabeller. Nyttige spørgsmål til at vælge det mest egnede medium til at levere sit budskab er for eksempel, hvor meget information skal jeg videregive? Har hastigheden betydning? Er feedback nødvendig? Fordrer meddelelsen en dybere uddybning? Og hvilket medium er bestemt uhensigtsmæssigt til afgivelse? Informationsoverload opstår, når de informationer, vi har at arbejde med, overstiger vores behandlingskapacitet. Den nuværende mangfoldige kommunikationsmedier og teknologier og presset for at konkurrere globalt gør, at flere og flere mennesker lider af informationsoverload. Informationsoverload kan resultere i et fald af produktiviteten. Når folk er nødt til at beskæftige sig med for meget information, har de en tendens til at vælge eller ignorere information. De glemmer ting eller videregiver dem til andre. Informationsoverload er også en almindelig kilde til stress på arbejdspladsen. Løsninger til at beskæftige sig med informationsoverload i organisationer kan indføres på det individuelle plan, men også på det organisatoriske plan. Du ser her skitseret en organisatorisk politik til bekæmpelse af informationsoverload.